Så går vi i Aquadome, tror jeg nok, det hedder, i Lalandia. Er I klar til det? Så er vi ved omvær. Skal vi ud og bade nu, Pia? Ja, og du, den siger goddag til dig. Goddag. Elsker dig. Elsker du hende? Ja, jeg elsker også dig, ikke? Hej, plaske, Marie. Er vi kommet i badeland? Ja. Ah, det er fældig. Må jeg se. Er det sjovt? Ja. Er det en god fødselsdag? Ja. Godt. Jeg lige se, du står på mine ben, eller? Ja. Hælder du vand?
I glade? Er I parate til mad? Hvad er det, vi skal have? Prøv at lægge den ned. Prøv at lægge den ned. Hvad sagde den? Har du spist kun fritter? Er du mæt? Vi får også og spise nachos. Zoe? Zoe, er det gode nachos? Hvad vi skal lave. God tak og velkommen.